Hej med jer, og velkommen til en lille gigtræningsseance her. Jeg har lige en enkelt øvelse, jeg vil vise dig i dag. Cat-cow. Det er en øvelse, som jeg personligt synes, jeg profiterer rigtig godt af her i forbindelse med min rygsøjlegigt. Den har i hvert fald været med til at gøre, at jeg har fået en meget mere bevægelig rygsøjle, end jeg havde som udgangspunkt, da jeg fik min diagnose. Så det er jo bare super. Det du gør først og fremmest, det er at sprede fingeren og placere hænderne i underlaget, så du har en god, stabil base, hvor du hverken tipper til den ene eller den anden side. Start med at kippe bækkenet ind under dig og skyde ryg, mens hage søger bryst. Hænderne presser ned i underlaget, og skulderen presser ned. Bækkenet kører bagud, forsøg at lægge et led ned ad gangen til rygsøjlen, hele vejen op til nakken, så kigger frem. Bækkenet ind under dig. Hage søger bryst. Bagud, et led ad gangen, blikket søger frem, bækken ind, hage mod bryst og skyder ryg. Og til neutral og stop.